trykker bare, jeg har ikke chance. Det er den der Frida. Det er den, der forrest. Jeg kan se dem på filmen nu. Kan du? Ja, prøv at holde hånden for solen. Kan man se noget? Hold op. Frida! Så, nu kommer de sgu snart. Har du det godt, Frida? Er det sjovt? Det kan ikke være en skid. Er det så, Frida? Så når I kommer derop, så bliver det over ved. Jeg kan ikke høre en skid. Jeg tager lidt billede af dig. Jeg kan godt lide din papi, eller parcel, eller hvad nu hedder. Du bare prøv at gabe. Den du kan gabe. Prøv at tage den for solvand, så synker den. Så lige,